Hvis man skal være helikopterpilot, bliver man virkelig nødt til at brænde for det. Man kan ikke gøre det halvt. Man bliver nødt til at gå hele vejen. Og der skal man have noget motivation, der driver en til at nå til målet. Det er det sted, hvor jeg ikke tænker over andet end bare at flyve. Så jeg får lov at være mig selv. Mit navn er Simon Mikkelsen, og jeg arbejder som helikopterpilot. Jeg er måske 14 år på det tidspunkt, hvor jeg ved, at jeg selv skal ud og finde penge til alt det her. Selv begynder jeg at spare op, og jeg lægger konfirmationspenge til side, og alt hvad jeg kan skrabe sammen. Banken kan se, at jeg brænder for det, og med den udbetaling, jeg selv har sparet op, så vil de faktisk gerne låne pengene til min uddannelse. Det siger jeg ja tak til, og så tager jeg afsted. Det var lidt som om, at det var en ny verden, der åbnede sig for mig. Det er vel i 2013, starter jeg på skolen. Og det tager cirka et år og to måneder, indtil jeg er færdig igen. Det er godt at være færdig og endelig leve sin drøm. Det her lån har egentlig gjort, at jeg kunne fuldføre min drøm og skabe mig selv en fremtid. Jeg har jo ligesom sat alt på spil for at gøre noget, jeg gerne vil resten af mit liv. Man kan sige, at jeg får en drøm opfyldt. Jeg gør noget ansvarligt ved at give mig selv den uddannelse, jeg har drømt om. Og jeg laver en fremtid, jeg kan leve af resten af mit liv, som jeg ikke kommer til at fortryde.